Vi er cirka 1100 ansatte, og det er fuldt integreret plejeordning. Og vi arbejder på den måde, vi har 7 distrikter, hvor man har 1-2 plejecentre i sig og 1-2 aktivitetscentre eller daghjem. Og udover det har man hjemmeplejen og man har sygeplejen. Vi har et af distrikterne, som har både aften og natten koblet op på sig. Og derudover så har vi det, vi kalder vores produktion- og servicevirksomheder. Vi har madservice, vi har vaskeri og vi har hjælpemiddeldepot. Og vores forebyggende og rehabiliterende ansat, eller indsats er organiseret i sin egen virksomhed. Vi har en høj fleksibilitet i vores arbejdsplanlægning ved, at vi både kan have medarbejdere inde og ude, og de kan supplere hinanden. Så princippet er, at det er den mest kompetente, der varetager den mest komplekse opgave. Og det kan jeg jo sagtens sige i tider, hvor vi har svære rekrutteringsudfordringer. Men vi forsøger stadigvæk at fastholde princippet i og med, at det nære sundhedsvæsen er så tæt på os, og det er nogle meget syge borgere, vi passer. Så vi bruger både borgere og patientbegrebet hos os. Det, der er vigtigt, det er, at der er en fælles forståelse for den faglighed og den økonomi, som ligger til grund for det, vi kan foretage os, og at vi har en dialogbaseret styringsmodel. Hop bare en videre. For at understøtte vores medarbejdere i deres rehabiliterende indsats, så har vi et team af fysio- og ergoterapeuter, og de er ledet af en sygeplejerske. Og det, der er princippet, det er, at plejepersonale starter de fleste af de rehabiliterende indsatser op, men det rehabiliterende team er inde og understøtte både de særligt komplekse sager, men også for at understøtte plejepersonale, selvom det måske er en rengøring, hvor de er ude at rehabilitere, så er de alligevel med ude i en del af forløbet. Der bliver prioriteret, og nu fortalte Maja og Fjord om principperne med rehabiliteringsindsats. Vi har siden 2013 opereret med 4 kategorier fra 2-5 timer, og fra 5-10 timer, og fra 15-25 timer, og så over 25 timer, hvor vores rehabiliterende team prioriterer deres indsats. Og de prioriterer både deres indsats i forhold til serviceloven, men også i forhold til sundhedsloven. Blandt andet det at lære at dosere medicin selv, støttestrømper og noget i den boldgade. Det er faktisk en ret god case, når de går ind der. Og af samme årsag, så har vi ansat en koordinerende sygeplejerske ind i teamet, også til at være med til at understøtte indsatsen der. Det giver en høj faglighed og forpligtelse at gå på tværs med rehabiliteringsteamet. Det er væsentligt, at de kan give viden fra sig til plejepersonale. Og det, som vi har gjort, er også, at vi har et tæt samarbejde med vores aktivitetscentre, med de hold eller med den individuelle paragraf 86 stk. 2 træning, der ligger der. Og så samarbejder vi med vores træningsområde, som er organiseret under sundhed. Hvor i nogle af vores særlige komplekse rehabiliteringsforløb, der kan det godt være vores rehabiliterende team, der tager paragraf 140 træningen efter sundhedsloven og får skabt en helhedsindsats der. Vi har arbejdet med det i så mange år, at vi nu begynder at se effekten af, at nye medarbejdere meget hurtigt opnår forståelse for værdien af at rehabilitere. Og det er både værdien for borgeren, at de får mulighed for at gøre det, de ønsker at gøre, men det er egentlig også, at de kan se, at der ikke er hænder nok til, hvis alle borgerne tabte i funktionsniveau. Så det er også et incitament i sig selv. Det rehabiliterende team understøtter, at de overordnede mål dokumenteres, og at der finder opfølgning sted. Og det har en meget stor betydning for, at plejepersonale også kan følge med, fordi dokumentationsforpligtelsen for plejepersonale er i forvejen væsentlig med de sundhedslovsydelser, de varetager. Så det betyder meget, at man har en opfølgning, der finder sted. Og fremdriften vurderer vi ved vores månedlige distriktsdage,
Der har vi vores visitation ude i det enkelte distrikt, og sikre sig, at visitationen er tilpasset de kvalitetsstandarder, man arbejder efter. Og de har data på, hvordan har niveauet ændret sig i forhold til 83A-visitationen, og får revisiteret, så det passer. Vi har det princip, at vi revisiterer, hvis en tilstand har varet mere end 8 dage, og der er en ændring på mere end 25%. Det, som vi har glæde af, det er, at vi på de distriktsdage især har forskellige fagkulturer inde, og at man også går ind og afprøver hinandens holdninger. Det er dels en fordel til at skabe de kloge løsninger, men det kan faktisk også godt være, at man kommer til at modarbejde hinanden, fordi man kan godt have hver sit perspektiv med, hvad er nu vigtigt for den her borger, og hvordan ser jeg det som ergo- eller fysioterapeut, og hvordan ser jeg det som plejepersonale. Og det giver sig især udtryk på vores specialiserede pladser, at der skal man lige finde hinanden, og der mødes man hyppigere end en gang om måneden for at følge op på planerne for borgerne. Du må godt hoppe en tak videre. Vores budgetopfølgningsmateriale samler den leverede hjælp og samler den både for vores kommunale og private leverandører. Vi har tre private leverandører, som på linje med vores kommunale leverandører skal levere rehabilitering. Og det er enklere for de kommunale leverandører at rehabilitere, end det er for de private leverandører. Men i takt med, at de også har rekrutteringsudfordringer, så bliver det alligevel også interessant. Men det bliver styret af visitationen, at det er 83A, og der bliver også fulgt op på det. Vi bruger det, der hedder en target-rapport, som er et udtryk for, eller udtræk fra vores omsorgssystem, hvor vi kan se, hvad der er leveret af hjælp, og det er opgjort i timer. Til vores kommunale leverandører, der omregner vi timerne i det, vi kalder visitation til kroner. Og det er specifikt regnet ud i forhold til den ATA-tid, der er fastlagt for distriktet. Og vores ATA-tid er fastlagt i forhold til den brugertidsanalyse, vi har arbejdet med. Og den er lagt fast med, at det er 70%, man har sin brugertidsprocent på. Men vi har en geografi, vi har en meget langstrakt kommune, og for eksempel for en aftenvagt eller en nattevagt, der kan man godt nå at køre 200 km på en vagt. Men i dagvagten, der har vi mulighed for ligesom at underopdele distriktet i ruter, så vi kan fastlægge ATA-tiden lidt anderledes. Men det vi gør, det er, at vi også laver et lønoverblik over forbrugte lønkroner, og den er fordelt med alle de detaljer, man nu kan lægge ind. Og så lægger vi også de særlige årsomkostninger, som kun falder den ene eller to gange om året, de bliver også lagt ind i det overblik. Og vi præsenterer det både for de enkelte plejegrupper og sygeplejen, aktivitetscentre, men vi præsenterer det også samlet. Fordi det, der er vigtigt at sige, det er, at hver enkelt virksomhed, hver enkelt distrikt har sin pose penge, og man har frihed til at flytte personale mellem opgaverne. Samlet set skal det bare gå op. Udover det, så leverer vi også et fraværsoverblik, og det så vi faktisk præsenteret i maj af fjor, så det har jeg ikke, jeg har ikke det med. Det, som er vigtigt, det er, at det budgetopfølgningsmateriale, vi leverer, det går til samtlige virksomheder. Det er én fil delt op i forskellige faneblade, og det skal være sådan, så man kan blive inspireret af hinanden, og man kan lige dykke ned i det ved den månedlige budgetopfølgning. Kan man dykke ned i en kollegas materiale, hvis der er et særligt eksempel, der skal hives frem. Du må godt hoppe videre. Og så er det jo så, at nu ser det lidt småt ud. Det er et lille udklip fra det, vi ser. Du må egentlig godt tage den forrige først.
Alle distrikter har et overblik, som fylder noget mere end det her. Men de får et overblik over, jamen, hvad var deres oprindelige budget, og hvordan ser deres forbrug ud. Udover det, så har de også en prognose, som de får præsenteret en gang månedligt. Men det her, det er et billede af, at nu har vi været igennem 5 måneder, hvor samtlige af engangsomkostningerne er faldet. Og der ligger en pulje, som vil blive forbrugt over sommerferiemånederne. Så det her er et distrikt, som kommer til at sandsynligvis at gå i nul ved årets udgang, afhængig af, hvor store rekrutteringsudfordringer de kommer til at have. Og det dykker vi ned i, når vi dykker længere ned i de enkelte underposteringer. Og der kan du hoppe over til det næste billede. Fordi det her, det er et eksempel på at se på den primære drift. Og her ser I eksemplet på, at indegruppen låner personale til udegruppen. Og det er konsekvensen af vores fuldt integrerede ordning, at der er mulighed for at låne sig frem. Men det er også et billede af, at der er faldet både forsikringer og barselspulje i denne her periode. Det er let for distrikterne at have overblikket. De får leveret det her. De kunne i princippet også bare trække det selv i Opus, men de sparer tid. Og det er egentlig det, der er princippet bag det, vi går og gør. Og det, der også er princippet, det er, at vi styrer det på den måde, at vores trio, som er en væsentlig del af at kunne styre hele vores område, det er, at de ved, hvad hver en krone bliver brugt til. Så de aldrig er i tvivl om, at man som distriktsleder tager ansvar for den samlede økonomi. Og noget af det, som også har betydning, det er, at man som myndighed også er klar over, når vi nu snakker visitation til kroner, hvad er det, vi har visiteret? Er der forskel mellem de forskellige områder, min visitator visiterer til? Er der forskel i niveauet? For det er den samme kvalitetsstandard, der arbejdes efter. Og det er, at vi trækker vores trio med ind i at kunne se, hvad er det, pengene bliver brugt til. Det giver både den ene styring, men det giver også en retfærdig styring. Og at man ved, at enhver visitation, den vil altid blive givet med tilbagevirkende kraft fra det tidspunkt, at en hændelse opstod. Og det er derfor, at måske i næste måned, så vil man kunne se et lidt anderledes billede, hvis det er, der er nogle visitationer, for eksempel i vores hjemmepleje, som først er blevet effektueret i starten af den næstfølgende måned. Fordi vi har det princip med de 8 dage, der skal være gået. Jeg mener ikke, at jeg lavede flere plancher, du kunne komme ud i. Jeg tror godt, du kan hoppe ud af billedet. Ja. En sidste ting, som jeg godt lige vil sige med, det er, at i og med, at vi rehabiliterer med så tæt opfølgning med vores rehabiliterende team, der kan vi godt stå i nogle situationer, hvor en situation for en borger eller en patient ikke er blevet varig endnu. Og det vi gør, det er, at vi udlåner hjælpemidler og i virkeligheden også udlåner lidt over den grænse, som man normalt ville gøre. Det er et område, vi har udforsket, og det kunne godt være sådan noget som adgangsforhold, vi udlåner til en amputationspatient, som måske må forventes at komme op og gå på protese, men man måske kommer til at køre i sin kørestol en gang imellem. Så anlægger vi meget tidligt i forløbet en rampe. Og det kan også godt være udlån af nogle hjælpemidler, hvor vi siger, at du skal lige prøve det her af, og når vi når så langt, så vi ved, at det her er modellen for dig, så skal du bare vide, at det er noget, du selv skal anskaffe dig, men nu har du prøvet noget af. Så vi har en værktøjskasse til vores rehabiliterende team, og også en værktøjskasse, som vores medarbejdere kan prøve af.